Ja. Der skal der lige Det var en Hvem er det, der sætter ild i? Er det far? Der er i hvert fald en, der lyder som ham. Sikkert er en vild æg. Ej, hvor var det vildt. Nej, jeg filmer. Nøgler. Der har jeg min højskolesangbog oppe i... hvor er nøgler? Se, det var ikke farligt, tror jeg. Ikke også. Ja, hun hyler lidt. Sejren knækket. Sådan. Den smeltede, tror jeg. Ja, det er fint nok. Falden lidt. Nu flyver den til blokstjern. Det var tæt, men jeg nåede kun 3 sekunder. Jeg nåede... Jeg ved ikke. Du kan se. Jeg så